Hvis jeg skulle give andre et råd, når de skal til at leve på SU, så er det nok at netop få styr på udgifter og indtægter. Vi kommer ikke udenom, at det også er sjovt at gå i biografen en gang imellem, eller gå ud og få en øl om lørdagen. Det skal der selvfølgelig også være plads til, men hvis ikke man ved, hvor mange penge man kan bruge, altså, så kommer man hurtigt ud i noget, hvor man bruger for mange penge. Så få styr på, hvor mange penge der er at gå godt med. Andre tips kunne være at starte en madplan, så man har en plan for hver dag i ugen over, hvilken mad man skal lave. Det gør det nemmere at købe ind, og det gør det nemmere at forholde sig til økonomien. Og man får også nogle rester, som man kan spise, og det gør det billigere.